Piger, velkommen til den store scene og 5. uges optræden. Det her, det er Stephanie, og jeg hedder Mark, og vi har haft fornøjelsen at være sammen med det livlige 5. uge. 5. uge. De har været rigtig sjove. Nu har de fået rettet ryggen op, og nu er der klar til dans. Vi har arbejdet med moderne dans og breakdance, det vil sige både at skulle skabe sine egne kreative billeder og dansetrin, men også at stå på hovedet og lave baby freeze og værmøller. Så vi har lavet en god blanding af det hele i dag. Og så har vi også leget en lille smule med kung fu. Kung fu. Så ja, vi har snakket med drengene og pigerne her om bag ved 5. uge, om at hvis det er noget for dem at gå til dans og udforske moderne dans, ballet eller breakdansen meget mere, end vi har gjort her på en uge, så kan man gå her til billige penge i Dans i Nordvest, hvor Stephanie underviser i moderne dans og ballet, og jeg underviser i breakdance, og der er utrolig mange andre dansestile også, og mange andre foreninger. Og igen, som Cher sagde, den 25. august har vi åben hus med alle foreningerne, kommer og viser, hvad de byder på. Så det er et rigtig godt tilbud til jer alle sammen. Og der kan man også danse gratis, ikke også? Og man kan også danse gratis. Ja. Og vi kommer til at optræde her hele dagen. Men i dag gælder det 5. uge. Mine damer og herrer, giv dem en kæmpe stor hånd! Dans er godt, fordi det er sjovt. Dans er godt, fordi det er sjovt. Dans er godt, fordi man får motion. Dans çok eğlencelidir. Dans er godt, fordi man bliver snedig. Dans er godt, fordi man får muskler. Dans er godt, fordi man får nye venner.
Stephanie, Lukas, jeg, Mark, vores musikere, Christoffer og vores kunstneriske leder, Cher Gørte, vil gerne sige tak for jeres unger, og tak for jeres dejlige personligheder. Udvikle jer selv, bliv de bedste dansere, I kan blive, og de bedste mennesker, I kan blive. Ha' det rigtig godt, og vi ses den 25. alle sammen. Vi ses! Ja,